Og velkommen til en ny vlog. Forleden der blev jeg kontaktet af et smykkefirma, som skrev til mig, at de så mine videoer, og at de meget gerne ville have lov til at sende mig en gave, hvis jeg var interesseret. Og så gik jeg ind og kiggede på deres hjemmeside. De står lige her på skærmen, og jeg var virkelig imponeret. De laver håndlavede smykker, og de passer bare rigtig godt ind i den stil, som jeg ellers plejer at bruge, når jeg bruger smykker. Og jeg er ikke blevet bedt om at nævne dem eller vise smykkerne, men det vil jeg rigtig gerne gøre, så derfor siger jeg lige reklame. For jeg vil gerne dele dem med jer, og jeg vil gerne bakke op om det her firma, som jeg synes er super cool. Og det de skrev, det var, at jeg kunne få lov til at vælge 3 smykker efter eget valg. Og så spurgte jeg dem, om ikke det ville være i orden, at jeg valgte 2 til mig selv. Og så valgte 1 i gave til min mor. Jeg kunne overraske hende med, fordi min mor er dejlig, og fordi hun fortjener det, og hun gør så meget for mig og min familie. Så har jeg valgt nogle smykker, og så tænkte jeg, at jeg lige vil vise jer dem. Og jeg vil også lige vise jer hjemmesiden, hvad der ellers er derinde. Og så tænkte jeg, at jeg skulle overraske min mor i dag. Det bliver på afstand, for der er jo stadig lockdown. Men jeg tænker at gå en tur med min familie her, med mine børn og Henrik. Og så gå forbi og banke på. Og så kan hun få gaven i døren bare. Så det glæder jeg mig ret meget til. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg lige vil vise jer dem. Og jeg vlogger så bare hele dagen, og jeg håber, at I har lyst til at kigge med. De hedder Sara John Stutier Jewelry. Jeg håber, jeg siger det rigtigt, men ellers er jeg også linket til deres hjemmeside i beskrivelsen. Og jeg går udelukkende med sølvsmykker, så jeg har kun været sølv. Og så har jeg valgt den samme halskæde til både mig og min mor. Man får dem i sådan en lille æske, og jeg har fået det, jeg har valgt, samlet i en æske, og så er halskæden til min mor for sig selv. Og jeg har valgt den her ring, som hedder cirkelring, og så har jeg valgt den her, som hedder Banquet Round Mini Halskæde. Og man kan så vælge forskellige kædelængder. Og jeg har valgt både til mig og min mor en kædelængde 45, så den er sådan kort, fordi jeg tænkte, at den ville være fin at have på sammen med mine andre halskæder. Jamen, den er så fin, og jeg elsker det håndled. Jeg elsker sådan noget her. Jeg har valgt ringen i en størrelse medium, så jeg kunne have den på langefingeren, og den ser sådan her ud. Og bare sådan fin og simpel, og ej, jeg synes virkelig, virkelig, den er flot. Og så er der det, som sagt den samme til halskæde til min mor, som jeg tænker, at jeg lige vil pakke ind til hende. Men jeg vil lige vise jer, her er deres website. Så jeg også lige kunne se nogle af de andre produkter. De der overvejede jeg virkelig også, de er virkelig også flotte. Det er så den der, jeg har valgt. Og jeg synes virkelig, og det passer bare virkelig også ind i den sådan stil, vi ser sådan meget for tiden. Så de komplementerer bare sådan mine andre smykker ret godt, som jeg sagde. Men der er i hvert fald virkelig mange forskellige. Der er jo primært sådan sølvsmykker. Ej, de der, de er også flotte. Og så er der også en lille smule guld her. Tusind tak for smykkerne, jeg er så glad for dem. Og til jer andre, igen, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i selv at få fat i nogle af dem, så har jeg linket til deres hjemmeside nede i beskrivelsen. Men nu vil jeg gøre klar til at overraske min mor. Så er der gave til mor. Nu er vi på vej op med den, og det er noget, det er lidt en halv lang gåtur. En fin gåtur. Men det er også godt. I dag. Hej hej. Hej. Men det er også fint at komme ud og gå lidt. Vi går, spiser, sover og... Ja, lockdown. Sove, lege, spise. Legeplads. Repeat. Run, run. Hej. Hej mor. Der ligger noget til dig der for mig. Nej. Spændende. Hvad er det? Det ved jeg da ikke. Nej. Nej. Den er fin. Ej. Wow. Det er lige mig. Ja. Mor er rigtig glad for halskæden, og boys har fået kinderæg med retur. Der er også et lille æg til mig. Hvad vil du? Godt stik. Jeg har mad. Vi skal tage aftensmad, og det var meningen, at vi ville have pakket sandwich, og så tage maden med og lege på legepladsen. Men tiden er blevet lidt fra os, det er blevet aften, og det er klokken mange, og så er det ser ud, som om det er blevet lidt dårligt vejr også. Så ja, nu tager vi det bare indenfor, så hygger vi. Ja, vi har alligevel også været ude og gå lang tur. Hvad står menuen på? Pølsehorn. Kokkemenu står pølsehorn. Dem skal vi lige have spist, og vi skal have spist skinkesandwich med tysk og dansk skinke. Skattekort. Så skal vi finde krydset. Prøv at se, om du kan tolke det kort. Mm. Det er kylling. Nej.
Det er en uge siden, eller sådan noget, at jeg vloggede den første del af den her video. Men jeg tænkte bare, at jeg ville vlogge lidt videre, for så kunne videoen blive lidt længere. I dag der er det mandag, jeg har lige været til et par forskellige møder på Skype, og lige med så skal jeg til tandlægen og lavet et hul. Virkelig noget om, men sådan er det. Og så er det bare blevet mega godt vejr igen, så jeg tænker, at vi skal ud og lege og hygge os, mig, Henrik og børnene senere. Jeg vlogger, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal finde på, men det finder vi ud af. Henrik er lige ved at lave ristet rugbrød og æg, som ham og drengene skal have i vores hjemmelavede æggebær, som vi også har lavet her i lockdown. Har vi lavet det i lockdown? Ja, det, altså jeg føler, det er så lang tid siden, vi lavede de der æggebær. Hej vloggen! Men vi har kun været i lockdown i en måned. Ah, 5 uger, ikke? Jo. Cirka. Ej, jeg ved det ikke. Det er godt nok, det er vi træt af. Lige om lidt skal jeg til tandlægen igen. Jeg er ikke nervøs over at skulle have lavet et hul. Jeg er hverken tandlægeskræk, jeg synes ikke, det går ondt eller noget. Men det er bare sådan noget, der skal overstås. Det er irriterende. Og irriterende penge. Min tandlæge har lige skrevet, at han bliver 20 minutter forsinket, men nu er jeg bare gået, så, og det er fint nok, det er så dejligt vejr, og så går jeg bare lige ind om, at få en god gåtur. Og jeg har taget podcast i ørerne. Og så tænker jeg måske, fordi som jeg sagde i, jeg tror det var den forrige vlog, eller en af de forrige vlogs, så holder vi børnene hjemme i hvert fald resten af april. Selvom de godt kan komme i institution. Der er bare ikke lige nogen grund til, at de gør det, når vi godt kan få det til at fungere med hjemmestudie, og samtidig med, at vi har dem hjemme. Det kræver også, at vi ligesom finder nogle måder at aktivere dem på. Og det er selvfølgelig nemmere nu, hvor vi kan komme uden for en masse. Men jeg tænker lidt, at hvis der er nogen som helst butikker, der er åbne, så vil jeg se, om jeg kunne finde et eller andet og købe med hjem, som vi kunne lave sammen i dag. Nu har vi jo allerede lavet æggebær og æggebreve og sådan noget i påsken, men det kunne være, der var et eller andet. Jeg var lige inde i Matas, fordi jeg bare skulle købe sådan en neglebåndsskubber. Men så jeg lige, fordi at jeg er ikke sådan helt tilfreds med de der øreringe, jeg har her. Jeg har bare sat nogle random i, for at hullerne ikke skulle vokse sammen igen. Så fandt jeg lige nogle for pilgrim. Bare sådan nogle helt små kreoler, som jeg tænkte, jeg kunne sætte i nummer 2. Hul i hver side. Og jeg tænker, det er jo fint nok kvaliteten af det pileklemmer. De kostede kun 80 kroner. Jeg vidste slet ikke, om man kunne købe smykker ind i Matas. Så dem glæder jeg mig lige til at komme hjem og prøve at få i. Det gik fint hos tandlægen. Og selvom jeg sagde, at det var træls penge, så er det jo, og det er virkelig dejligt at vide, at nu er det ordnet. Jeg er lige gået ind i søsterne Græne, fordi jeg skulle finde på noget, vi kunne lave med børnene i eftermiddag. Vi har snakket, jeg skal ned og bestille noget mad til levering klokken 5, så vi spiser takeaway til aften. Og vi tænker at spise udenfor, hvis vejret holder. Og så tænkte jeg måske, at mig og Adam kunne bage nogle muffins sammen i eftermiddag, som vi også kunne tage med ud til dessert. Og så er lige en søsterne Græne, de åbnede op igen, de har ellers været lukket i forbindelse med corona. Og se om de havde et eller andet sådan noget kræer, man kunne lave. Altså, de har jo sådan nogle dino-lamper og sådan noget. Er det her bare et skjold, eller hvad? Det er, hvis man vil holde noget temafest, måske. Jeg er lige kommet hjem, og jeg fik handlet ind, så vi kunne lave de der muffins. Jeg købte bare sådan en færdig en. Men så har jeg handlet flormelis og så sådan noget pynt med alle mulige forskellige, så vi kunne gøre dem fine. Og så gik jeg rundt i søsteren Grete for at se, om der var noget, vi kunne lave sammen. Og så fik jeg, en ret god idé. Jeg købte et lærred, og så har jeg købt en masse forskellige maling og pensler. Og så tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt, at mig og Henrik og David og Adam, vi kunne male et fællesbillede. Vi kunne hænge op et familiebillede. Så starter du lige med at hælde det her op i skålen, forsigtigt. Ja. Den der. Skal vi have en halv deciliter endnu? Godt. Skal vi se. Så skal vi have en kvart deciliter olie. Sådan. Og så skal det op i massen. Godt. Og så skal vi have en kvart mere. De skal bages jo. Ja. Så mens jeg kigger i ovnen, når vi venter på mad, så vil vi male. Jeg er hverken god til at tegne eller male, men det er ikke det, det handler om. Det er bare hyggeligt, at vi har sådan et billede, vi alle sammen har. Det er sådan, det skal. Ja. Det synes jeg. Og så pas på, at du kun stikker sådan, ikke stik for meget af penslen ned. Bare stik lidt ud af bøtten, fordi ellers er det svært at få det ind. Jeg ringer mig. Jeg tegner Monster Busters iPad. Ja. Og bæk. Perfekt. Perfekt. Kan du male mere? Der blev malet meget på det. Det her, det blev billedet. Det skal lige tørre. Godt. Godt lavet.
Vores mad er kommet, så vi har taget det med udenfor at sidde ved... Vi har sådan en lille sø her, hvor vi bor. Og normalt så plejer Adam og David altid at dele mad, men nu er de ved at blive store og kan lide forskellige ting. Så i dag har David fået sin helt egen pizza. Ja, pizza, ja. Og Adam skulle have spaghetti kødsovs. Jeg skal have pizza med kylling, og Henrik skal have durumrulle med kebab. Ja, her er din pizza, skat. Det er Vesuvio børnepizza. En lille pizza. Ja, så skal vi se her. Vi skal lige åbne. Nøj, hvor dejligt, hva'? Ja. Ah, hvor er det lækkert det her. Vi er lige kommet op igen. Vi har lige fået lejet lidt og sådan noget. Og nu skal mig og Adam pynte de muffins, som nok lige har været 3 minutter for meget, fordi vi var optaget af at male. Men det ser man ikke, når der kommer glasur på. Jeg har lavet en glasur her. Vi skal lige have den rørt ud igen. Så putter du kuglerne oven på det hvide. Det er bare der. Altså, kønt er det ikke. Det synes jeg. Ja. Det er byens bedste muffins. Ja. Og sådan er det. Klokken er 10:15, og mig og Henrik har begge to siddet og lavet skolearbejde hele aftenen. Og jeg er ved at være træt, men jeg ville så gerne lige redigere den her video, inden jeg går i seng. Men det er i hvert fald på tide for mig at sige tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt, og jeg håber, I har lyst til at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede gør det. Og jeg håber, I har lyst til at se med i den næste video også. Ha' det godt. Hej hej.